Hej sammen, og velkommen til. Det er i dag den første juledag, 25. december. Dejlig julevejr. Regnvejr. Jeg er rigtig, rigtig træt lige nu. Det vil jeg også høre med. Hold da skidt. Men jeg er på vej på arbejde. Klokken den er 8.15 eller sådan noget lige nu. Og vi skal bare være der fra 8.30 til 12.30. Morgenvægten, som ikke noget at få filmet. Så det er 72,9. Så det er 500 gram op fra dagen før. Så cheat med på juleaften, hvor jeg virkelig spiser meget mad. Så jeg kun op cirka 500 gram, hvilket ikke er super dårligt. Og så i morgen har den forhåbentlig øget min forbrænding en smule, og jeg er endnu længere ned. Det er hvad jeg vil håbe på. Hvis det ikke er det, så er det ikke verdens største setback. Der skal også være plads, også på en kort, til at nyde familie, nyde god mad. Hvilket jeg også skrev til min klinder, at de skulle bare nyde det. De skulle bare spise igennem. Spise alt mad, de har lyst til. Og så bare hoppe tilbage på deres makro dagen efter, og så er det helt egentlig helt perfekt. Den er halv lidt endnu. Jeg er lige færdig med arbejde, så bare lige mit tøj på og sige hjem. Skal jeg tjekke, om jeg skal arbejde igen. Der var jeg som sagt juleaften i går. Og min bror, det her det er min brors Gorilla Post. Og så kan I se, at den er lidt slasket. Fordi den er blevet brugt til et lidt for tungt kamera. 700D for at være helt præcis. Så nogle gange, når man stiller den, så glider den ned ad bordet. Så den er lidt svær at bruge. Den er fin, hvis man skal bare vlogge på den her måde her. Man kan sige lidt mere wide angle. Man kan sige lidt mere wide angle på tingene. Men den er ikke så god, hvis man bare skal bruge den som et mini-stativ. Men fordi han er sådan en dejlig lillebror, så har han købt en helt ny Gorilla Pod til mig. Kan I se, hvor stiv den er? Hvilket gør det så meget nemmere. Man kan sige, det er noget sværere, man kan sige, at bevæge den. Jeg skal faktisk bruge nogle kræfter for at bevæge den. Men for eksempel her, hvis I kan se, at den er meget... Så prøver jeg at prøve at drikke den, det er dumt. Den er sådan meget stabil. Den bøjer ikke så meget overhovedet. Hvilket betyder, at når jeg stiller den ned, så skal jeg ikke være bange for, at den glider. Eller hvis for eksempel den glider lidt smule den anden, så bliver jeg klippet sådan her. Skævt og helt forfærdeligt noget at se på. Så nu har jeg fået en helt ny, så skal jeg slet ikke bekymre mig om sådan noget. Så det er fedt. Nu skal vi til at skifte fitten. Jeg har stadig mit arbejdstøj på, og det... ikke så godt. Jeg skal også ud og lave noget mad. Jeg regner med at blive noget proteinrugbrød med noget kylling og en lille smule kakao. Hvilket er en af mine, forårsmåltider som. Det kan vi gøre nu, og så skynder vi os, fordi nu har vi faktisk rigtig travlt. Dagens træning. I kan bare lige stoppe videoen. Hvis I gerne vil se den hele, det skulle gerne være hele træningen. Så er der nogle compounds. Så er der noget isolation work. Det er ryg. Afskutter biceps. Så det er træningen, og det er det, vi skal op og lave nu. Jeg vil super gerne filme, at det er sådan en julebrysttræning i går. Men der var simpelthen så fucking mange mennesker. Grunden til det er, at der er et center hernede tæt på os, der har lukket for styrketræningen. Ikke holdtræningen, men styrketræningen på grund af ombygning, og de skal rykke alle deres maskiner. Så det tager lige fra den 8. til den 29. hvor en stor del medlemmer kommer der til os. Så i går var der fuldstændig vandet fyldt. Der kommer lige til at køre to. Så det klips over nu. Jeg lavede egentlig ikke særlig meget. Jeg startede med 5x300. Kæmpe PR. Både vægtmæssigt og kropsvægtsmæssigt. Første fire sæt fik jeg 3 reps. Så i sidste sæt, som jeg gerne skulle køre over, der fik jeg 4. Det var noget en grinder, men jeg fik den. Skal vi vide til noget en klein dumbbell. Lille smule incline Smith, og det var egentlig det. Så var jeg så træt og udmattet, da jeg havde trænet 5 gange på cirka 60 timer. Så var jeg meget. Nu skal jeg hjem, spise. Nu skal jeg op og træne igen. Og det er fandme dejligt. Thank you.
if my songs go pop, pop, pop. What makes you think I'm not okay with that? I took my backpack off, off, off. Ready to change the game and run the track. Y'all thinking I'ma fall off? I'm Thomas the Itch. 2 seconds, you get your rocks off. That's why they said you're all soft. So I paint over the scene like I'm Bob Ross. I got weed songs, if you smoke good. I got peace songs, if you ain't so hood. That you can't kick it, get it, have a party. Oh shit, homie, don't hurt nobody. Let your knees drop while the beat rock. Need my scheme, seems some like P-Rock. You gotta hit the G-spot, life's too short like an Ewok. Live it, let your nerves shake while the earthquake. Do the bird like it's purple rain. Now say something stupid about girls and drinks and slur your words and sip on Chardonnay. Now roll some up. What you waiting for? Roll some up. Eyes low if you roll like us. So when I say so, everybody jump, jump. But we don't chase cream, so we feed it to the children. Paint new faces on the canvas as I write classic poems like Sanskrit. Epic, three letters, don't forget it. Pronounced soul, but I got soul in excess. The next best to the best, but the best ain't reigned yet. So I guess we all kings, yes. A rising tide will raise all boats. But if you throw stones, nobody floats. Negativity breeds nothing but ill. That's why I paint the perfect picture with the team that I build. Say cheese. And pose like a G in some gold dookie ropes like Run DMC. Too many homies on my team, made a whole fucking album with my family. Yeah. If you love life, don't ever let it waste, y'all. That's why you gotta make love, make peace, make noise, make art. Let me get a soul clap. Can I get a soul clap? Let me get a soul clap. Can I get a soul clap? Soul clap for me. Så jeg lige har lige taget mit fitnessudtøj på. Men jeg ved ikke, faktisk er i morgen først. Jeg har min vagt fra 16 til 18, så jeg tror faktisk, jeg havde travlt. Det er slet ikke. Det er sådan, der går, når man ikke planlægger. Og en idiot. Men det gør nu. Jeg tager min musikørerne igen, så går jeg op. Så laver jeg noget. Nu har jeg allerede underarm. Det fik jeg ikke lige filmet, men jeg supersætter noget Line Cable Curl. Supersætter med Standing Overhand Cable Curl. Back to Straight Bar. Nu går jeg og laver noget læg, og så laver jeg noget cardio. Og så måske går jeg ind og poserer lidt, det finder jeg lidt, om jeg har nok energi til det tidspunkt. For jeg har været gang i lang tid nu, og jeg har både mentalt og fysisk rigtig, rigtig træt. Så nu skal jeg bare lige stille og roligt i gang igen. Nu har jeg stået og poseret lidt, og mindset var lidt væk, da jeg tænkte, nu skal jeg gang med arbejde. Lidt semi. Ja. Gå op og lave det sidste. Giv ikke til kameraet med, det er ikke så vigtigt. Jeg skal nok fortælle, hvad jeg lavede. Ja, noget læg og noget cardio, så måske noget posering. Det er alt sammen. Så er jeg kommet hjem og træne. Jeg lavede noget cardio i stedet for. Lavede jeg to lægeøvelser. Så det er egentlig fint nok. Jeg snakker med nogle venner, jeg ikke har set dem i lang tid. Så tænker jeg, snakker med dem i stedet for. Mig og Emil blev også meget enige om. Det er en af dem, jeg snakkede med. Det er gået meget hurtigt. Jeg har sat mig et mål, at det er ca. 72 kilo, jeg vil veje, når mig og Sonny og jeg tager afsted til London den 5. Der er 11 dage til. 72,9 på overvægten, så cirka de der 900 gram. 900 gram. Jeg har en lille smule væske i kroppen, fordi jeg spiste så meget i går, så det er nok mere end 600-700 gram. 600-700 gram på 11 dage skulle meget gerne kunne lade sig gøre med ca. 450 kalorier og ingen cardio. Så de næste 11 dage, som sagt, der bliver det ikke noget cardio, men bare 450 kalorier. Jeg har også, man kan sige, i dag, en anden grund til at skifte cardio i dag, var, at jeg har været på arbejde i 4 timer, hvor jeg ikke rigtig har siddet ned. Så bare det der med at gå rundt i 4 timer forbrænder, jeg tror, at det er ca. 200-300 kalorier. Selvfølgelig kommer ind på, hvor meget, om man løber rundt, eller man bare stiller ud og går, eller bare står. Men jeg skulle rundt, jeg skulle tømme skrald, jeg skulle gøre de forskellige ting. Så jeg har gået en del i dag, som har forbrændt en del kalorier. Så nu skal jeg ned i Døgnetto for at købe ind. Fakta har jeg ikke åbent, fordi det er den første juledag. Så det er lige kvarters 20 minutters gang.
man kan sige igen, cardio egentlig, det er jo også cirka lidt over en halv times gang frem og tilbage, måske i super høj hastighed, men jeg forbrænder stadig med kalorier. Så jeg tror først lige, jeg skal have noget toast med noget æg, som er en af mine måltider. Jeg har ikke spist i rigtig, rigtig lang tid. Faktisk var det kun lige hurtigt, da jeg kom hjem, da I så to stykker proteinrød med kylling og et glas kakao, og det var, jeg tror det er cirka 4 timer siden. Så ja, jeg er meget sulten. Så skal jeg også lige have lavet en indkøbsliste, så er jeg sikker på, at jeg køber det, jeg skal bruge. Ah. Bare sådan noget. Det her, det er fandme mærkeligt. Ses, hey. Hvad synes du, man ses? Så er det mærkeligt. Det er fandme mærkeligt. Det er mærkeligt. You when you buy.